Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Lorte Christian, bringer en ny episode af kendte YouTuber show, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tage seriøst. Hvis I ikke har set forrige episode, så vil der være et link til videoen nede i beskrivelsen. I dag der skal vi kigge nærmere på Morten Mønster og Mika og Tobias' julesang, Jul hver dag. Inden I begynder at skrive, Christian, hvem har du været op og slås med? Jeg er retarderet, og jeg skar mig selv, okay? Men selvom der var blod ud over alt, og det gjorde pisse nas, så tænkte jeg bare, nå, jamen håret er det mindste væk. Nå, musikvideoen starter ud med Morten, der kommer med det bredeste smil, jeg nogensinde har set fra en, der lige er vågnet op. Undskyld mig, men hvem vågner op så positivt så tidligt? Hold kæft, hvor bliver det bare en god dag i dag? Nej, det gennemsnitlige menneske ligger med 8 alarmer, en balje til 2 liter tårer og et reb under sengen. Og undskyld mig lige på forhånd, når jeg nævner det næste, der har fanget min opmærksomhed i den her video. Altså nu er jeg jo ikke kendt for at have den bedste sans for mode. Men hvornår er det blevet populært at gå med klude som tøj? Nå, men af hensyn til det med at vågne op tidligt om morgenen positivt, som Morten gør, det får de heldigvis rettet ret hurtigt op på i videoen. De synger nemlig, at de skal danse rundt om træt. Ja, altså, jeg kan sige på vegne af mig selv og resten af verden, at danse rundt om træt, det er noget, vi alle gør. Hver dag, hver time, hver minut. I denne video, der skal Morten også spille moderen, hvor de har valgt at filme det om aftenen, så ingen kan se, hvor latterlig han ser ud. Det er forresten et meget sørgeligt juletræ, de har stående. Eller, det er næsten lige så sørgeligt som det juletræ, mig og min kæreste stående. Vi har faktisk pyntet op til jul. I kan tjekke den blog ud nede i beskrivelsen. Er det bare mig, eller ligger der kun 2 gaver under træet? Men de er 3 drenge. Jeg ved, hvordan den sidste reagerer. Jeg siger mange, mange tak, og jeg nikker med et hak. Nu ved jeg godt, at det her det er lidt useriøst. Men prøv lige at lukke øjnene, når I hører det her. Jeg tager den store pakke op, og jeg river den i 2. Er det kun mig, der er pervers, eller? I den her scene, der ligner det, at Morten er ved at skrive opgave med Mika og Tobias. Morten tænker sikkert, hvis jeg skulle lave skoleopgave hver dag, så vil hver dag være perfekt. Forresten, I har sikkert hørt om de der nye regler med, at man skal markere sin video om den egen til børn eller ej. Man får flest penge ved at markere, at det ikke er uegnet til børn. Og det kan Morten sagtens gøre med den her scene, han har. Jeg tror, det er ret, vi snakkede om, at den gennemsnitlige person havde under sengen. Den kommer til ret stor hjælp lige nu. Til mod, hvad end det her det er. En sidste ting, drenge og piger. Jeg ved, at de fleste af jer elsker julemanden. Det er også mega fedt. Men vil I også elske ham, hvis han kom ind i jeres hus klokken 3 om natten og larmede så meget her? Hvis bare det var jul hver dag. Nej, det tror jeg ikke. Men det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at I nød videoen. Hvis I gjorde, så må I meget gerne vise det ved at smide videoen et like, så jeg ved, at det her er noget, I gerne vil have mere af. I må også meget gerne følge mig på mine sociale medier, Instagram, Facebook og Twitter, som er nede i beskrivelsen. Men ja, tusind tak for denne gang, og så ses vi selvfølgelig igen i min næste video. Den kommer i næste uge. Jeg har nemlig sagt til mig selv, at jeg vil til at uploade ugenligt. Jeg ved godt, den forrige video den kom mandag i forrige uge, og så den her video den kommer om søndagen ugen efter, så der næsten lige er gået 2 uger. Men det er stadigvæk 2 forskellige uger, så.